Og hvor vi er mega glade for, at der er nogen, der gider lytte til det her. Det er jo så vigtigt, at vi spreder noget information, og så er vi mega glade for, at vores børn har, eller jer, har, I har taget initiativ til at holde den her aften, så vi kan fortælle en masse gode om de her regler, der findes for. Og der er et stort engagement i alt vores løn. Inden for forskellige grupper, og jeg kan virkelig mærke, og det er noget, vi rigtig meget gerne vil dele, så andre kommuner kan blive inspireret og blive lige så engageret i den her sag, som Ellers Lund er. Og Lisa, du har jo også delt din personlige historie i aften. Hvordan var det? Ja, det for første gang, jeg lige prøvede det i dag, og det var virkelig, virkelig meningsfuldt og rørende. Og det gav mig så meget blod på tanden for at blive ved med at oplyse, og blive ved med at oplyse, og blive ved med at jeg snakker om det her, fordi det er simpelthen det for vigtige ting til at gøre. Så ja, tak til jer for, at vi må være her i aften. Jeg tror, at vi alle går hjem med en følelse af, at det har været meget meningsfuldt at være her. Og hvis I skal give nogle råd til nogle af de unge, der ikke var til stede i aften, som det også vedrører, har I nogle gode råd til dem? Brug informationen. Brug jer eller Slund. Tag imod alt, man kan få. For det er en svær proces, man har brug for rigtig meget rådgivning. Og der findes jo heldigvis ildsjæle, som godt kan rådgive på emnet, hvis man bare benytter sig af. Ja. Helt sikkert. Og i mellemtiden, så får vi også ved festen den 15. november. Der er vi der også. Og der kommer vi til at snakke om det samme med os. Og det kommer vi til at blive ved med, indtil at der sker en anden.